er nede omkring Gamlepladsen. Hvad synes du selv, det går? Det går ikke særlig godt. Kjeld, så er vi jo så kommet ud og kigge på på Sydpladsen er det jo på videoen her, og ud over Nordet, badebroen nede i bunden der, og så har vi Nordpladsen. Ja, det går sgu godt.